Mit navn er Thomas Christensen, og jeg er F-16-pilot i Danske Flyvåben. Det, I ser bag mig, det er Flyvåbens nye F-16-simulator. Og dem har vi fået, fordi de er i stand til at replikere virkeligheden så realistisk, at vi i dag kan skære ned på vores flyvetimer, og i stedet for at få træning her. Den heldige vinder af konkurrencen på Flyvåbens Facebook-side får en tur i den her simulator sammen med en marker, og vil også få den her bog, som indeholder 50 historier, som alle sammen er skrevet af piloter, der har fløjet den her flyver i virkeligheden. Nu vil vi så trække vinderen af turen i simulatoren, som vi ser bagved mig. Og måden vi gør det på, det er, at vi trækker tre gange. Første gang så trækker vi 100'erne, næste gang så trækker vi 10'erne, og sidst så trækker vi tallene fra 1 til 10. Og dermed opstår der et nummer, som vi går ind og tæller, og så ser vi, hvad nummer kommentar det er til den her konkurrence. Det første nummer, vi har trukket, det er nummer 1. Det næste nummer, vi har trukket, det er nummer 2. Og det sidste nummer, vi har trukket, det er nummer 1. Så vinderen af konkurrencen er kommentar nummer 121. Nu er vi gået ind på Flyvåbnets Facebook-side og taler os frem til kommentar nummer 121. Og det er Sara Legaard. Sara, tillykke med turen.